Hej. Vi kan starte med... Hej. Vi er en YouTube-kanal, som ikke har fået navn endnu. Det er det, jeg finder ud af det. Det er akavet af helvede til. Men det her, de første videoer, det er mærkeligt. Det bliver en gaming-kanal, tror vi. Ja. Første pakke, skorstræk unboxing her, af den her ting. Nej, det var bare for sjov. Den her. Det er stort, men det er mikrofonarm, fordi jeg har sådan en stor fucking akavet mikrofon inde på mit værelse, som er fucked up. Så! Ja! Jeg har købt den her ting. Fuck akustikken herinde, det er noget lort. Det må jeg skal kraftedeme undskylde. Jeg har en hund, der ligger der, og vi har kraftedeme. Vi har alt det her liggende. Og vores introduktion, den er rimelig god, så hvis I kan se det. Det er japansk, tror jeg. Kinesisk. Men der er også et, der er så også. Det der, det står for Yongxin Pong, Ja. Og det... som slik nække. Ej, jeg ved det ikke. Okay, lad os åbne den her ting. Yes. Kan du have på med saks? Saks. Det er fordi, den her skal lige op. Ja. Så sætter vi op her. Vi skal lige tage lidt højt. Okay, her har de foden så nemt, så det... Ja, jeg lige skal finde saksen. Ligger du det? Det er kraftigt med begravet, ja, det er varmt. Okay, så vi tager lige den her. Jeg ved ikke, det her. Sådan her. Godt. Det her. Det er den, der skal skrues på bordet. Jeg tror, du kan se den nu. Ja. Eller I. Eller hvad fanden. Jeg ved ikke, om I er en. Jeg ved ikke engang, om der er nogen, der må se video. Men det er lige meget. Ja. Hej. Okay. Det er Nicolai, du kommer til at se video. Ja, han hedder Nicolai, jeg hedder Tobias. Ja. Og så det er simpelthen, den har... Jeg ved ikke, hvad det er. Hvis der er nogen, der kommer ind, så klipper vi bare lige det fra af videoen. Ja. Fordi jeg kommer til at skulle sidde og edite den her video. Ja. Fuck det så. Nicolai, det er mig. Jeg tror, det er en lillebror. Hej! Så. Ja. Og det var? Hej. Vi er lige ved at optage. Gå væk. Du kommer til at være en del af det. Det er din egen skyld, fordi du kommer ind og larmer så meget. Ja, men du kommer ind og larmer så meget. Så. Her har vi selve produktet. Ja. Fuck så long. Ja. Long penis. Kan jeg ikke klippe det? De tager lige en beat der på. Det var varmt. Okay. Så her har vi den arm her, der skal sættes på mit bord. Så det ser ud til, at den skal sættes. Hey. Nej, nedad. Nej, okay. Det er rigtigt faktisk. Den skal sidde sådan her. Nicolai, han er klog. Det er... den er faktisk rimelig holdbar. Prøv lige mærke. Nej, det er den. Det kommer nok til at sætte forkert under videoen. Kan det gå ud nu? Okay, så er det den her, fordi jeg har jo ikke en håndholdt mikrofon. Jeg har faktisk sådan en, du skruer. Ja. Prøv se. Jeg vil lige se her, det er sådan en, man skal skrue på. Der er sgu ikke god til at holde den stabil. Det her. Klokken 3 meget det. Nej, der er ikke. Men der var ikke nogen, der var ikke sådan, at høre med til? Nej, det tror jeg ikke. Au, godt. Det her, det er den her. Grunden til, at jeg købte den her ting, det er for, at den kan gøre den mindre her, der som sidder på den her i forvejen. Så det er sådan, at den matcher med den mikrofon, jeg har. Størrelse. Så den kan jeg skrue her på. Ja. Sådan. Så det sidder faktisk stabilt. Ja. Så nu kan jeg skrue min mikrofon her på uden problemer. Ja. Så jeg henter faktisk lige min mikrofon her. Yes. Den kan blive så høj her. Ja. Så her, sådan her, og det er varmt. Nej, jeg henter sgu lige min... Yes. Hvad sker der her? Hvad? Der er et eller andet her. Fuck, nu ved jeg hvorfor. Det er fordi, sådan her, så kan jeg tage endnu længere. Sådan her. Og så skal jeg lige gøre... Nu har jeg fucket den op. Ja, det er fordi, den skal faktisk vende. Den der vej. Ja, så skal den her, den skal simpelthen tilbage. Ja, det er svært, fordi den er sådan lille, det er sådan en lille ting her, du skal holde fat i. Det sagde hun også i går, men
Au, mit skridt. Okay. Technical problems. Ja, Tekniske problemer, så at sige. det er faktisk rigtigt. Chili. Det her. Det gjorde det. Au. Det er en lyd. Lad være. Har det? Nej, Nej. fordi den skal faktisk være den anden vej. Ja. Sådan. My god, you got it. Hvad? Nej, jeg tror ikke, det skal være Jeg tror faktisk, det Ja, skal det tror være jeg sådan. også. Må jeg lige kigge på... Det står sådan en eller anden, smed du væk. Nå. Ja, det skal jo være sådan. Må jeg se. Så, ja. Det skal faktisk være sådan her. Ja. Ja. Så jeg henter lige min mikrofon her, så jeg kan få den skruet på. Så jeg se, der er... Hej, Tilly. Hej. Tilly? Okay, fest det, mand. Sådan. Oh my god. Ja, der med glas. Ja. Okay, her har vi deres mikrofon. Ja. Og så har vi den her, så Bag, så den tager vi på lige om lidt. Så, den her. Den skal skrues på lige der. Jeg håber, den kan komme langt nok op. Hæftigt, men okay, så. Ellers bliver jeg nødt til... Ja, vi har fået sat det her stativ op med mikrofonen til og popfilter til. Simpelthen. Ja, det er Her ser jeg den. Det der bagved, det er bare en bærbar, jeg har faktisk af min computer. Der, lige der. Så det er sådan, det ser ud her. Jeg prøver lige at stå det op her og gå op i min seng her. Så sådan der. Det er den. Ja. Tingest højtaler heroppe, så vi bruger... fuck, man kan næsten ikke høre os. Sådan. Men vi bruger Audacity her til at optage, så det er lækkert. Så det er skide godt. Så vi har nogle ting hernede, kraftet gået simulator, kraftet med, jeg har været i gang med. Så vi kommer til at livestreame, vi har en sexy hund. Ja. Så vi kommer også til at lave nogle commentary shit her, men ja. Så nu kommer jeg lidt tæt på mikrofonen her, så kan du se. Det går sådan lidt fint her. Så. Ja. Og vi er færdige, så gør jeg så den her video med at sige farvel. Farvel. Vi kan godt vente på noget dansk video her, så vi ses.